I kommer til at nyde aftenen. Jeg har i hvert fald glædet mig. Så værsgo til Michael. Kan I i hvert fald godt høre mig? Håber jeg. Tusind tak, fordi I er kommet her i aften og vil bruge jeres fredag aften på at høre lidt mere omkring mit arbejde og og dokumentarfilm, Grindstedværket og så videre, som vi skal nå at komme forbi her i dag. Jeg har aftalt med Søren fra Folkeuniversitetet, at når jeg er færdig, så er I velkommen til at stille spørgsmål. Hvis der er et eller andet, der sådan er helt vildt presserende undervejs, så må I selvfølgelig også stille det, men det ville være super fint, hvis I kan vente til allersidst. Godt. Jeg hedder Michael, som sagt, og er vokset op i Østbyen på Rigersvej, nummer 28 og 126. Så jeg har haft min folkeskoletid på Sønderskole og har gået på gymnasiet i Grindsted Gymnasium, inden jeg drog ud i den store hvide verden og nu bor jeg helt over på Djævløen, så der er jo et lille stykke vej derovre nu. I dag har jeg sådan set tænkt mig, at jeg vil vise jer en masse klip. Jeg vil vise jer nogle klip fra min egen film, men også fra andre film. Jeg vil snakke lidt omkring, hvordan man egentlig, hvilke metoder der er i forhold til sådan, og hvilke tilgang der er til dokumentarfilm. Fordi dokumentarfilm har i hvert fald de sidste 5-10 år fået en renaissance og har nyder sådan en ret stor status rundt omkring i filmmiljøet. Hvordan fortæller jeg den her historie om det her, jeg har fundet ud af på den bedste måde? Og på det tidspunkt besluttede jeg mig for, at fordi jeg havde den her personlige tilknytning til Grindsted, så synes jeg, det var vigtigt, at jeg bragte mig selv i spil, og at jeg ligesom bragte mig selv som en karakter i filmen, kan man sige.